Fuck, jeg er stiv, mand. Jeg er sgu ikke for fuld til at køre hjem i min boblebil. Stop, din idiot. Hvad provokerer du på min bil af mig? Du kører ingen steder, dit fulde svin. Ha, ha, ha. Jeg fik flasken drank og svin. Hvad fanden laver du? En Molotov-cocktail. Fuck! Dø, svin. Jeg brænder!